kæmpe cadeau for trænerne, og det viser også bare, at hårdt arbejde, det giver på det på et tidspunkt, og så lige meget hvor gammel du er, så kommer du ind og spiller, hvis det er du god nok til det. Og det var det, jeg fik bevist i går, at selvom man er 16 år, så kan man sagtens spille med dem, der er ældre. Jamen, jeg hedder Mads, 16 år gammel, jeg kommer ud fra Andrup af, hvor jeg bor med min familie. Det er det bedste år, jeg nogensinde har haft, tror jeg. Startede jo med efter sommer at spille med U17, hvor jeg så hurtigt blev rykket op på U19 og spillede. Og så spillede jeg der i nogle kampe. Det er gået sindssygt stærkt. Jeg kan huske lige fra da jeg fik at vide, at jeg nok skulle spille U19 resten af tiden, og de ikke ville bruge mig så meget på U17. Og så fra at John han lige pludselig kalder mig herop og skulle til at træne med, og at jeg gjorde det godt herop, og han har givet mig chancen, hvor jeg lige pludselig blev en fast bestanddel af træning herop i nogle uger. Hvor jeg sad på bænken mod Vendsyssel, Roskilde, og så spillede jeg i går mod Brabrand. Og det er det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Det er det fedeste. Jeg har gået og drømt om det hele mit liv. Bare den måde, jeg blev klappet på banen. Altså, jeg følte jo næsten, jeg kunne flyve, da jeg kom ind jo. Og jeg er så glad for, at fansen lige tog så godt imod mig. Jeg håber da, at jeg kan blive ved med at træne med heroppe. Og ligesom blive en fast bestanddel af den førsteholdstrup her. Lære, hvordan det er at være professionel fodboldspiller. Ligesom de spillere, der spiller der nu. Hvordan deres hverdag den hænger sammen og træne og måske spille lidt sådan både på U19 og så lidt over på første division. Og så vil jeg håbe, at jeg kommer til at spille fast en dag for FB. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. I Esbjerg passer vi på hinanden. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre?